Generaler, som befinder jer på planeten Tusarin, Stine, Lasse og Christoffer. Jeg er prinsesse Leak, og jeg har en vigtig mission, som grænser op til det umulige. Jeg er blevet taget til fange af en civilisation, som kommer fra bunden af en kaffekop på Midhouse, og jeg taler ikke deres sprog, så jeg har brug for jer til at fuldføre missionen. Dette er vores mest desperate 15 minutter. En profeti er blevet fremsagt for at kunne redde universet, og I skal finde profetien og opfylde den. Profetien vil stå klart for jer, når I har deletet dødstjernen. Tilbage på planeten Aarhus Ren har jeg brugt min superkraft, The Force. Og i et mentorforløb trænede Silja til at finde sin indre Force. Så hun har kunne finde motivation til at klare alverdens missioner, selv VSK. Hun er nu på mission for at redde de brune bævere, men hun nåede lige forbi jer for at aflevere denne her besked. Den første udfordring på jeres mission er at delete dødstjernen. Hvor Siljas efterladte lysvær kan blive jer behjælpeligt. Dødstjernen har jeg gemt inde i R2-D2. Jeg håber, I finder og opfylder profetien. Men der er snart ikke mere tid tilbage, og jeg må huske at gemme ændringerne, da jeg ikke ved, om jeg ligger på mit dødsleje. Hjælp mig. I mit eneste håb!